24 timer i døgnet. Den nye Audi A6 er lidt af et paradoks. Den giver dig mere køreglæde og udleder mindre CO2. Den har mere motorkraft og samtidig bedre brændstoføkonomi. Den er lettere end sin forgængere og har alligevel meget mere udstyr. Den nye Audi A6. Som mindre erhvervsdrivende må du kunne kombinere dit privat- og erhvervsliv. Få én rådgiver, som kan hjælpe dig med at kombinere din privat- og erhvervsøkonomi. Se mere på nordea.dk/erhvervprivat. Nu kan du få de Bang & Olufsen produkter, du drømmer om, og fordele betalingen over 36 måneder. Helt uden renter og helt uden gebyrer. Og det gælder alle produkter, fra musikanlæg til højtalere til tv. Få for eksempel Beovision 10 for kun 834 kroner om måneden. Velkommen tilbage, Columbus. Du har opdaget Amerika, og du har rådspurgt os, hvordan du får mest muligt ud af din opdagelse. Vores forslag er, at du hurtigst muligt etablerer dit eget rederi. Dog ikke med en investering i skibe med sejl, men i motordrevne skibe derimod. Og ser du også nogle muligheder i din virksomhed? Kom skatteforhøjelsen bag på dig. Find vores skatteeksperter på pwc.dk.